Jeg står ude foran Svendborg Bibliotek, hvor jeg skal ind og snakke med nogle kreative børn, som er i gang med at lave animationsvideoer i anledning af Svendborg Filmfestival. Svend. Børn kommer fra Svendborg Kommune og omegn. Jeg sidder og laver film. Ja. Animationsfilm. Hvad synes du om at lave film? Jeg synes, det er rigtig sjovt. Ja. Jeg er helt sikker på, at børnene får sindssygt meget ved det her. Altså, der er en del elever, som ikke er sådan særlig bogligt stærke. De får lige pludselig et nyt medie, de kan udtrykke sig med, og det er det visuelle medie. Og der er de fleste folk stærke. Hvad handler din film om? Den handler om en drage, der har stukket sig på en tår. Okay. Og så det er det, der gør den så hissig, så den er lige ved at spise hunden.